Mit navn er Morten Åsgaard Jensen. Jeg er formand for Dansk Samling. I det følgende kan ironi forekomme. Jeg læste i går, at antallet af familiesammenføringer er eksploderet. Det er ganske enkelt eksploderet. I 2014 der fik cirka lidt over 4.000 familiesammenføring. I 2015 var det over 11.000. 11.000 ud over alle de asylsøgere, vi har fået. Skal vi ikke sige, at det er en gave til Danmark? Det ved vi jo fra Zenia Stampe, fra Det Radikale Venstre, fra Uffe Elbæk fra Alternativet, fra Pernille Skipper fra Enhedslisten og fra en hel masse andre. Fra Dansk Røde Kors, fra Dansk Flygtningehjælp og sågar fra de fleste i den akademiske verden osv. Vi har jo så tit fået at vide, at asylsøgere og deres familier fra Mellemøsten er meget, meget veluddannede. Det fik vi at vide, da syrerne kom i store, store tal i 2015. Martin Lidegaard fra Det Radikale Venstre udtalte, at hvis bare vi kunne få 2/3 af dem i arbejde, jamen så ville velfærdssamfundets problemer være løst. Ældrebyrden, som den så uscharmerende hedder, ville ikke være noget problem, og på den måde ville alt være godt. Og vi har fået at vide, at så mange af dem har så meget uddannelse. Og så er de jo lavkriminelle, tror jeg nok i hvert fald. Jamen det siger de i hvert fald, de politisk korrekte. Og det betyder altså, at vi skal være så glade for, at vi har fået over 11.000 familiesammenføringer, heraf over 10.000 fra muslimsk dominerede lande. Det er jo herligt, fordi det betyder, at vi får en hel masse mennesker, der er højt ydende, som virkelig leverer varen i uddannelserne på arbejdsmarkedet, og som er lavkriminelle. Bedre bliver det ikke. Som sagt, ironi kunne forekomme i det her indlæg. Gå ind på dksamling.dk og giv os en vælgererklæring, så vi hurtigst muligt kan blive opstillingsberettiget til Folketinget. Tak.